God søndag. Jeg har lige lavet en video på engelsk til mit personally computer history museum Danmark. Det her er bare en video til det der kigger på PC gamer hardware. Det er bare sådan noget video, jeg kan sidde timevis og optage alt muligt, som ikke handler om noget bestemt. Jeg fik jo den her Acer Aspire computer, faktisk meget sjov. Tænk på lige at løfte den op og åbne den igen. Lige luk, tænker. Stemme. Smart, der snakker der. Der er lukket der. Lad os lige løfte computeren op på bordet igen der. Så jeg lige har haft den åben her. Så lige pille det her strømkabel ud. Altså alt hvad jeg gør er jo første gang jeg prøver jo, så jeg har ikke nogen som helst erfaring med det her. Jeg har ikke noget som helst erfaring i at arbejde med computer og sådan noget. Det er derfor, jeg godt derfor kommer til at tage lang tid, fordi alt ting jeg skal gøre er første gang, jeg aner ikke. Jeg ved ikke, hvordan man åbner computer og sådan noget. Jeg har fundet noget gammelt værktøj i min værktøjskasse. Så må bare bruge, hvad jeg har. Man mangler noget værktøj. Så må jeg bare lige stille dem ud, så jeg kan ikke gøre det med en hånd. Det er sådan en gammel Acer Aspire XC605 med en Intel Core i3-4150. Jeg har haft papiret op her. Jeg kan faktisk godt putte en Intel Core 5. generation. Jeg skal huske at stille kameraet, fordi jeg kan ikke finde rundt med alle de her papirer med en hånd. Det driller mig, jeg kan ikke få fat i papirerne. Så jeg har lavet en eller anden form for note her. Jeg ved ikke, hvad for noget jeg sidder og skrevet her. Det er en Intel Core i3 4. generation. LGA 1150 sokkel. Men der er faktisk 5. generation, passer også, så jeg kan godt skifte CPU'en ud til sådan en i7 4. generation også. En i7, den hedder 4790K, det er sådan ulåst. Der er vist også en, som er lidt hurtigere. Så er der også en 5. generation, i7-5775C. Også til den sokkel, men den har så lavere gigahertz, så det sådan, virker sådan lidt mærkeligt. Det kan godt være, at den er hurtigere, selvom den har lavere gigahertz, så er det mere avanceret CPU. Men 4. og 5. generation Intel Core passer så i LGA 1150, men det skal være den C. Der er også en anden en i 5. generation. Og det må så være det der 4 RAM, men jeg har jo ikke mulighed for at starte op. Jeg mangler en computermonitor. Og jeg mangler også et bord, jeg kan sidde og sådan noget. Nu fylder den her ikke så meget, men jeg tror, det er det der 4-ram. Så jeg kan faktisk bare åbne den der funktionshul igen, som jeg gjorde. Og kigge i den. Så det var det, jeg har købt det til. Jeg har købt det til at sidde og rode med. Og så går den nu i stykker, jamen så har jeg ikke givet flere tusind kroner for den. Jeg har givet 700 kroner for den. Og derfor behøves mørker og ligefrem at ødelægge nu. Så i hvert fald, jeg har fundet sådan en, jeg bruger til min drone, jeg bruger til at putte skruer i. Så men der er jo, altså det er jo ikke sådan, at man arbejder med computer, man skal jo ikke sidde og løje og lave alt muligt. Der er jo meget med at sætte delene i de rigtige sokler og slots. Jeg husker, hvor skruerne sidder, og så er der alle mulige ledninger til strøm. Du må huske hvor, eller man piller en blæser ud. Husk hvor skruerne skal sidde her. Så den er så lige til at pille ud her.
Jeg synes, den er faktisk meget sjov, sådan en mini-PC der. Den er i hvert fald nem at transportere på. Og den vejer, så jeg har ikke prøvet at veje nu, men den vejer altså 5-6 kilo. Så nu skal jeg lige dreje den, for jeg skal også have, kunne se selv i kameraet her, for står også på hovedet. Så faktisk trafikkortet var deroppe, det var så ikke klar. Men den tog, så lad os lige dreje den og vende den på hovedet. Skal lige vende de der wifi dem så. Nej, det der med at arbejde med computeren, det er jo ikke noget, hvad jeg skal sidde og er jo bare med at pille delene ud og sætte dem ind de rigtige steder. Så det var ikke, man skal ikke sidde og anbefale andre skub. Ved, hvor skruerne sidder og sådan noget. Men jeg tror for eksempel, sådan en strømforsyning her måske ikke går i stykker. Den kan være svær at skaffe, men nu står den for eksempel for det her, det grafikkortet her. Lad os lige hente min propel igen, så jeg kan ikke stikke mine store tykke fingre ind og vise. Nej, det er så et grafikkort, det sidder så hernede, og det er nok det, som man kalder et lavprofil. Det er nok sådan et PCI Express 2.0 eller andet der. Men man kan også læse, hvad der står nu, der spiller en ledning i vejen der. Ja, der står GeForce GT 750 1 GB. Det er den, der skal lyse. Skal også lyse lige pludselig nu. Nej, jeg er også en ældre mand, og jeg har også... Jeg er tit træt og skal nys, og min næse løber, og min ryg gør ondt, og jeg har ikke noget værktøj. Derfor så bliver det alle ting, jeg gør første gang, så derfor så kommer det til at tage enormt lang tid det her, fordi jeg skal have tid til, jeg har ikke prøvet at pille sådan et grafikkort nogensinde jeg var ude før. Jeg har ikke prøvet at afmontere sådan et og putte det ind igen. Jeg har ikke lyst til at begynde at skille, nu den her skulle virke, jeg har ikke lyst til at begynde at skille den ad her. Det er så det, der er. Trump, den siger jo så ikke noget med... Jeg kan ikke se, om hvad det er PCI eller hvad for noget. Det skal jeg jo så undersøge på det her kort. Jeg har sådan en, der hedder Listoff. GeForce GT 705. Men så skal jeg jo finde den. Man lader lige vente med det. Og så er det så blazeren her. Det er jo godt klar over, at man skruer det af her. Det er blazeren ovenpå CPU'en her. Der sidder sådan en ledning der. Som jeg kan ikke få kameraet så langt ned, fordi jeg har sådan en stor høj tripod. Men der sidder sådan her, og så er det RAM-klodserne, der sidder her. RAM-klodserne sidder der, og det er så nok 2x4 GB, der sidder. Det er så nok det, der er 4 RAM. Det siger, man kan godt putte 2x8 i til 16, og man kan også putte 2x16 i til 32. Man kan opgradere RAM'ene. Opgradere CPU'en, men det der grafikkort, det skal være sådan et lavprofil. Og det her, det er et, så åbenbart, det var et DVD-drev, som er cloud, der sidder et DVD-drev her, som sikkert også kan læse CD-ROM'er. Om den kan brænde også, det kan godt være, at den kan brænde også. Så det har måske fået en CD-brænder, men det må jeg jo teste, jeg kan ikke teste. Så sidder der nok noget harddisk der. Problemet er det der, altså hvis man skal have fat i harddisken, hvis man skal afmontere alt det her. Så jeg har ikke lyst til at begynde at skrue det hele ud, fordi jeg har altså ikke erfaring i, og det her bundkort, det er nok ikke sådan et normalt, det ligner ikke sådan et normalt størrelse bundkort. Det ligner sådan et specielt bundkort, men det der bundkort går så, det går ved det er fuld størrelse bundkort, for den går jo ind bag der. Hjørnet af bundkortet sidder her, så bundkortet går ind over der, så DVD'en overlapper her ind til rammen her. Det kan godt være, at det er et fuldstørrelse bundkort, jeg er ikke sikker. Så men man kan skifte rammen ud, det kan man, og CPU'en går på deres en i7, enten samme 4. generation, og grafikkortet det er så sådan et GeForce GT 705. Så jeg kan selvfølgelig også skrive på min papir, hvad det er for noget på. Så jeg kan prøve at finde det der kaffe.
et kort. På den der liste kan man da se, hvilken sokkel der er så. Nej, det er nok sådan et, det man kalder lavprofilkort. Jeg tror det er graphic. Jeg kan ikke stave til det. Graphic. G-A-F-I-C, det tror jeg ikke, man staver til det. Jeg skulle nok bare have skrevet grafik. Nej, alt hvad jeg gør her er første gang, så derfor tager det mega lang tid. GeForce. GeForce GT. Og 1 GB DDR3. Det burde man made in China, det burde man kunne finde. Det er nok sådan et lavprofilkort. Jeg vil godt prøve at se om jeg kan finde det på listen. Det er et dokument, der hedder List of GeForce Lander. Jeg mangler et bord og noget lys, og så jeg kan sidde og gøre sådan noget. Men nu har jeg brugt 700 på den, så vil jeg lave og kigge ind i den. H-I J-K List of Yes, List of Nvidia Graphic Processor Unit. Jeg havde en i forvejen. Så lad os lige slette den gamle, og jeg skal lige omdøbe den nyt, der laver. Når man har en i forvejen, så laver den et tal bag, hvis man sletter det. Sådan der, lad os se om jeg kan finde den. Men det grafikkort, det er sådan et specielt lav, det er ikke sådan en fuld størrelse. Det er sådan et lav profilkort, tror jeg. Så det er det problemer med sådan nogle minikabinetter. Jeg skal også have papir. Men du er ikke for at sidde og kigge flere timer på det nu. Jeg skal kigge efter GT705. Men nu har jeg også købt det for at lave noget video med jer. Så jeg skal prøve at finde 700-serien. Så skal vi scrolle en masse ned. Jeg kan lige lukke skærmen, bare lige for at spare om lang tid. Ved du hvad, det er lige meget. Så lad os, så jeg skal scrolle en masse. Jeg skal ned til 700-300-serien. 400-serien. Nej, så kunne man opgradere til en 800-900-serien. Men det skal være sådan en lav profil. Men om man kan se det, det ved jeg ikke. Hvordan finder man gamle lavprofilkort? Altså når man skulle vide, det er så 600-6000-serien. Det er så 700, det er så 7000. Men det er måske helt forkert, det der, det er 7000, det skal jo hedde noget med 700. Så jeg simpelthen kiggede forkert, de her så 6000, ja det er 1000, det skal op med noget, der hedder noget med 100. Nej, vi er helt dernede der. Vi skal dernede. 700 sætte 7000, ringer 6000, 7800, 9000, det er helt tilbage før 2000. Så det er 100 og starter lidt forfra. 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vi er helt derop. 700 serien. Så lad os komme længere ned af på listen.
Yes, ved du hvad, jeg er nødt til at scrolle ned, for det er så 700-serien her, så. Der har vi noget, der hedder 500 der. GT 500 har vi der, og der så skal være sådan en lav profil. Står, jamen, hvad står der så? Jo, PC Express, der er det. Ja, GeForce GT 605. Men hvordan kan man så se, det er et lav profil? Det ved jeg ikke, men lad os lige skrive, hvad det er for noget. PC 2.0. PCI Express 2.0 gange 16. Det er så 600, men er det 05, men det kan godt være, når de hedder noget med 05, så er det sådan en lav profil. Altså hvis der er en, der hedder 800 og 05. Jeg ved det ikke. Så hvordan finder jeg ud af, om det er lav profil? Jamen, der er så to forskellige der. Kom så i marts 2000. Og der er så to forskellige der. Det hedder GF19. GF19-300 eller andet, der er to nummer der. Det kan godt være, at man kan prøve kodenavn her. Det kan være, at man kan prøve at A1 og GF119 eller andet der, så man kan finde et eller andet der. Et eller andet navn her. Ja, der står model GT605. 1 GB, det står der også der. PN eller andet, AN eller andet. Der står også dato, MFG, der står på manufacturer dato. 2004. Skal vi læse, hvad der står? ICE eller andet. Jeg kan ikke læse det inden eller andet der. Det står på hovedet der, så jeg kan ikke se. Det kan godt være, at det står så på den anden side. Så det kan man ikke sådan umiddelbart lige se, hvad det er for net. Så spørgsmålet, hvordan der er, hvis du skal opgradere det kort. Men det, jeg har købt det for at spille på det selv, jo. Jeg har købt det for at sidde og rode med. Nej, jeg tror den står som original nu. Men det ved jeg ikke, det må man måske bruge sådan lige. Der er ikke noget, der så hedder 800 serie, så det springer lige over. Yes, men hvilken af dem er så et lav profilkort? Det er så til PC Express 3.0. Yes, og nu er videoen splittet.